Det hedder de brølende 20'er, fordi der var fuld fart fremad, og der var fest og glade dage. Damerne begyndte at gå med korte kjoler. Der kom især Charleston-kjoler, som man kunne røre sig meget i og danse godt i. Det var mest damernes tøj, der ændrede sig. Der blev ikke ændret så meget i mændenes. Jazz begyndte at dukke op i Danmark. Valdemar Eiberg betragtes som den første, og Leo Mathisen begyndte så småt. Men ellers var det revymusik, der var populært. For eksempel Kai Normann Andersen. Inden for det klassiske musik var der danske navne som Rode Langgaard og Carl Nielsen. Make-up i 1920'erne var med meget intense øjen og et let smoky eye med lyse toner mod øjenkrogen. Foundation var meget tung og lys og med et strejf af let naturlig blås på kinderne. Øjenbrynene var lange, tynde, runde og nedadgående for at skabe et trist look. Læberne var typisk en mørk, dyb rød eller en lilla tonet med skarp kant ved amorbuen. En lille skønhedsplet over læben. I 1920'erne blev make-up mindre farlig. Før i tiden brugte man nemlig masser af kemikalier i det. Efter 1. verdenskrig, som varede fra 1914 til 1918, var de unge soldater psykisk sårede, men hjalp dog stadig til i samfundet i 1920'erne. De var med til at sætte gang i fabrikker og industri. Der var blevet lavet en lov, som hed Bonus Bill. Det var en lov om pension og erstatning for soldaterne. Det var skyld i, at mange unge amerikanere havde råd til de nyeste ting, såsom nye biler, trådløse radioer og meget mere. Spiritusforbuddet i USA varede fra januar 1920 indtil 1933. I perioden var fremstilling, transport og salg af alkoholiske drikke forbudt i hele USA ifølge forfatningen, hvilket førte til meget kriminalitet i den periode. Påskekrisen var en dansk politisk krise. Krisen udløste en uenighed om det sønderjyske grænsespørgsmål. I 1864 tabte Danmark Slesvig, Holsten og Lauenborg til Tyskland, Preussen og Østrig. Slesvig var hermed tabt til Tyskland, og den dansk-tyske grænse kom til at løbe lige syd for Kolding. Et stort flertal af Nordslesvig følte sig derfor som danske, hvilket gjorde, at mange danske gerne ville have en genforening. Danmark overtager officielt herredømmet over de sønderjyske landsdele. I 1920 fik kvinderne stemmeret i USA. I Danmark fik kvinder allerede stemmeret i 1915. Stalin bliver generalsekretær for Kommunistpartiet i Rusland. I 1923 vises der for første gang en talefilm i Danmark. 1923, den 8. november, foretager Adolf Hitler sit berømte, men mislykkede kupforsøg. Ølstuf-kuppet i Burger Baukeller i München. Kastrup Lufthavn bliver grundlagt i 1925, den 20. april. Lufthavnen startede med at være en terminal, som staten betalte. Senere hen kom flere terminaler til, hvilket førte til større globalisering. I dag er lufthavnen en af verdens største lufthavne. Charles Lindbergh var den første mand til at flyve over Atlanten. 1929, den 24. oktober, er blevet kendt som Sorte Torsdag. Dagen forbindes som regel med Wall Street-krakken. I 1929, den 29. oktober, går det endnu værre på Wall Street, og det er starten på en økonomisk krise, der ikke finder sit endelige lavpunkt før 1932.